Hej med jer. Vi har fået fint besøg nede på trummen her i dag. Det er min lille kontorhund, der simpelthen er gået med mig ned og filme. Ja, vel? Ja. Nå, jeg vil simpelthen vise jer de fineste sager her fra Kamamia. Det er naturligvis igen kimonos, der er kommet. Og ja, jeg elsker jo kimonos, og det gør vi alle sammen her hos Molly og My. Jeg har taget den vanvittigt smukke sag her på, som sådan både leopard og blomster, den er simpelthen så flot, altså virkelig, virkelig fin. Det er jo en rigtig lang kimono, det her, jeg er 1,64 høj, den går mig helt ned til, ja, midt på skinnebenet. Jeg vil også sige, at man kan sagtens bruge den som en kjole, hvis man har et lille sort satinbånd at binde om her. Det vil også være virkelig fint. Jeg kan rigtig godt lide at have for eksempel sådan et sæt herinde under, eller et helt plain sæt, et par stramme sorte jeans, og så sådan en sort, nu er det Natalia, serien jeg herinde under, men for simpelthen at lade de her kimono stå alene, fordi de er så smukke. Du kan finde dem alle sammen lige her